Er hele tiden menneske på den anden side af internettet. Og velkommen til den længe ventede episode 2 af Sniper Sniping Søndag. Ja, velkommen mennesker. Hvordan går det så? Ja. I tilfælde af at titlen ikke var beskrivende nok, så er det her en serie for at jeg om søndagen. Hver søndag. I går så hver søndag. For jeg uploadede en episode, og så gik der 2 eller 3 uger, og så er det anden episode nu. Yeah. Sådan. Christian, sådan. Kan du se nogen modstand der? Jeg kan høre nogen. Var der en modstand? Fuck! Slå smiley. Og I må så undskyld, at jeg ikke så haft uploadet de det sidste stykke tid, men altså, det er bare sådan, det er. Det er ikke helt så meget at lave om på nu. Og nu har vi begge helikopterne. Det var da dejligt. Ah, smoke. For helvede, der er meget røg. Eller støv. Eller whatever. Hvad man nu vælger at kalde det. Jeg har seriøst skadet ham 98%. Den hitmarker. Med den hitmarker. Seriøst. Nå. I det mindste fik jeg credit for det som et kill. So I've got that going for me, which is nice. Nu har vi fået plantet en af bomberne. Det var da også dejligt. Perfekt. Oh shit. Det kunne have gået galt. Det kunne have gået galt. Det kunne have gået meget galt. Suppression assist. Close enough. Jeg mærker, at den har blivet ramt af et missil her om lidt. Så jeg tror... Yep! Hvad sagde jeg? Hvad fucking sagde jeg lige? Det var simpelthen så perfekt timet, så med det samme jeg hopper ud, så bliver den skudt ned. Nå, det var da handy. Det var da handy placement. Sådan. Oh, fuck. Oh, jeg skal også lige have taget Magnum Prime og have Rexen på. Eller et eller andet der. Jeg tror vi tager shorty'en på. Bare for at være nederen ved folk. Ja. Ah, fuck. Så kommer jeg til at trykke på Q. Så trykker jeg på Q for at sige fangs. Så kommer modstanderen på samme tid. Og så prøver jeg på no scope, men det virker ikke helt. Hvor har vi shorty 12 gauge? Det har vi den. Mini red dot sight kan show den. Jeg må undskylde, jeg ikke kan ramme en skid. Men altså, det er ikke meget anderledes, end det plejer at være. Jeg har det med, at jeg ikke kan kunne ramme særlig godt. Det er sådan lidt mit varemærke. Ej, det ved jeg sgu ikke engang. Christian, okay, ham der ikke kan ramme særlig godt. Det går slet ikke godt, det her. Det går slet ikke godt, det her. Grenade. Oh
Hvor fanden kan jeg ikke ramme? Hvorfor? Hvorfor kan jeg ikke ramme overhovedet? Åh, goddammit. Hjælper måske ikke, at mine hænder de er virkelig kolde lige nu. Åh. Whatever. Yes! Sådan en spændende kamp. 2-5. Jeg synes... jeg tænker, det er måske en lidt kort video, det her. Sniping Søndag. Så jeg tror... Jeg tænker, I får... fordi jeg er sådan en good guy. At I får sådan en runde mere. I får lov at se en runde mere. Er ikke bare sådan en good guy? Er ikke bare det? Ah, jeg er ikke bare sådan en good guy. Jo, det er jeg. Jeg er sådan en god guy. Det er jeg nemlig. Operation Mortar. Obliteration. Okay, jeg skal nok stoppe nu. Nej, for helvede, det var ikke det, jeg ville. Jeg ville ind på Call of Duty, men jeg har nemlig unlocket et eller andet til. Might as well do that. Nej, ikke suppressor. Nej. Er det vist bedst sigt, vi har til? Nej, ved hvad? Oh. Jeg er lige bange for, at jeg bare vil falde ned og dø. Det skete så heldigvis ikke. Det er jeg glad for. Jeg burde måske også lade være med at gå så meget close range med sniperen. Måske hjælpe lidt på min score. Just a thought. Boom, bitch. You just got fucked up. Sådan. Oh shit! GG! Vi får lidt kedeligt i det mindste. Ja. Så må vi få den. Oh shit! Vi rammer en af. Oh yes! Oh my god! Yes! Oh my god! Yes! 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 That no scope! That no scope, mate! That no scope! Yes! That fucking no scope! See, det var et rimelig godt no scope, det der. Ah. Nej. Sådan. Sorry. Jeg var nødt til det. Fucking hitmarkeret der med min fucking sniper. Så tager jeg bare lige den her. Okay. Jeg ved godt, det er Sniping Center, at jeg bruger sniper. Men altså... Nu bruger jeg lige den her pick-up ting. Og chancen byder sig til sniper kills.
Okay, det er så endnu værre, det der. Sådan har jeg ikke engang tænkt mig at samle op. Så mange fucking trapper, mand. Åh, det kunne være så fedt, hvis jeg havde fået killet der. For at ramme den med et grenade launcher skud. Det kunne være så fedt. Så fedt. Prøv at tænke på det. Prøv lige at tænke på, hvor fedt det kunne være. Det ville jo være fedt af dimensioner. Okay, han døde. Rimelig hård den der. Sådan, det var bedre. Var det seriøst på så kort afstand? Det virkede meget længere, så. Altså, det har jo været under 50 meters afstand, så. Sådan at jeg ikke fik noget. Oh fuck. Sådan at jeg ikke fik noget af det der headshot bonus ting længe noget. For at skyde over range. Stille og roligt. The bomb is armed. Yes! We have armed the bomb! Yes, mate! Yes! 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 Alright, can. Ooh, bomb delivered assist! Yes, jeg har ikke gjort noget som helst. For at få sprunget den der bombe. Men, ja, yeah. Godt alligevel, bitches. Ah, så. Oh shit. Han blev fucked up. Han blev hårdt endda. Sur smiley. 4-2. Eller snart er det vel 4-3, er det ikke? Men stadigvæk, ja. 4-3. Kan det slås? Svaret er nej. Det er fandme sindssygt. Det er fandme sindssygt. Jeg burde nok tage imod folks råd eller være med at quickscope. Det burde jeg ærligt talt. Det burde jeg ærligt talt. Men det er alt for kedeligt at snipe ordentligt. Det er sgu for kedeligt. Det er livet for kort til. You should know you only live once. Det var da et okay quickscope, det der. Okay. Så reloader vi. Kan vi ræbe ham her? Run, get no scoped, mate. Ja, det kunne have været bedre. Yes, baby! Almost done. No,
Nå, men jeg går positivt. Det er altid noget. Det er altid noget. Bare mig eller det her sted sådan rimelig glitchy. Nej, det er vist ikke bare mig. Det er altid der er rimelig glitchy. Jeg kan bare sige fuck it, og så kan man gå hele vejen op. Stort set. No scope. Det er altså fedt, hvis jeg har no scope ham der. Åh, oh, goddammit. Jeg ved altid ikke, hvorfor jeg går efter de der no scopes her. Thank you, teammate. Sådan der. Åh, prøv at skyde mig. Det kan jeg måske også lykkes ham at slå mig ihjel. Fordi jeg ikke rammer ham. For jeg, som jeg nok har opdaget, kan ikke ramme en skid. Burde der få suppression assist? Nå. Forhåbentlig er han død. Lad os håbe på det. Nope. Jeg kan officielt ikke ramme noget som helst. Det fucking mål, der aktiverede sig det der. Jeg kan i hvert fald ikke ramme nogen i hovedet. Endelig! Endelig! Endelig fik jeg dræbt nogen. Tak! Tak! Tak. Åh, tak. Endelig fik jeg fucking dræbt nogen af den. Min gode gamle gold. Modstandere, kan vi finde nogle af dem? No, sur smiley. Meget sur smiley. Ekstremt sur smiley. Så sur en smiley, som en sur smiley kan være. Og det er altså rigtig surt, i tilfælde af, at du skal være i tvivl. Boom. Fik en med min short. Det er så nok ikke det, I er kommet efter, men det er sådan, jeg sniper. Det er sådan, jeg sniper, bitches.
Come on. Tak. Endelig lund mig sætte den lorte bacon af. Den der beacon. Der. Den der, sådan beacon. Håb du ikke en modstander. Det er der! Fuck! Der fløj jeg sgu. Rimelig meget, faktisk. Enemy has the bomb. Okay, der er en modstander derovre. Hvad sker der også for min karakter, der bare flyver rundt? Seriøst, KG. Ah, come on, man. Det var så dejligt, hvis jeg rent faktisk fik ked en gang imellem. En fucking amazing sniper skud. En mod. Boom. Der er en modstander hernede også. Nej, what? Jeg stod sgu da med ansigtet til ham. What the fuck? Jeg burde også have ramt med mit no-scope. Det synes jeg også er lidt irriterende, det ikke gjorde. Boom. Boom. Fuck. Sur smiley. Meget sur smiley. Yber sur smiley faktisk. Jeg mærker at den her kamp, den kommer til at trække rimelig meget ud. Fuck ham. Jeg er ikke sur, jeg er bare skuffet. Seriøst, what? Oh. Alright, fair nok. Kan også bare være, at jeg stopper videoen på et eller andet mærkeligt tidspunkt. Et tidspunkt, som jeg måske ikke regner med. Nej! Seriøst, what the f***? Jeg ramte sgu da ham der i hovedet flere gange med min fucking shorty. Og ramte ham en gang med min fucking sniper i halsen. Jeg er skuffet over, at han ikke er død. Dybt skuffet. Så der skulle det ramt. Hej, fuck it. Vi slutter videoen nu, ellers bliver den alt for lang. Nå, ja. Vi ses, sine nice mennesker. Og han får så god dag, folkens. Hej hej.